Vi Socialdemokratiet. Vi vil gøre Danmark til et bedre sted, og det skal jeg fortælle jer om. Vi vil gøre arbejdernes forhold bedre. Vi vil gerne hjælpe de udsatte. Og vi vil gerne give Danmark det bedste sundhedssystem som muligt. Måden vi vil gøre arbejdernes forhold bedre på er, vi vil give dem en acceptabel løn for alt den arbejde de laver. Og vi vil gøre, at arbejderne ikke skal arbejde lige så mange timer om ugen. Vi vil hjælpe de udsatte ved alt. Vi vil give de fattige penge, så de kan købe mad og vand og sådan nogle af de ting, de har brug for, for at kunne overleve i dagligdagen. Og vi vil skaffe flere hjemmelæger til dem, der har brug for det derhjemme. Og måden vi vil give Danmark det bedste sundhedssystem på, er at skaffe flere penge til hospitaler, så de kan undersøge og finde ud af, hvordan man kan kurere kræft. Vi vil også sætte fokus på, at unge får en ungdomsuddannelse, så de kan få en videregående uddannelse. Sådan, så de kan få et job. Det går fremad i Danmark, og vi vil holde den stime. Derfor skal I stemme på os.